Halløjsa gutter og gutterner, velkommen til. Mit navn er Torben Tirol, og i dag skal vi spille noget Clone Drone and the Danger Zone. Og det er et spil, jeg med tider vender tilbage til igen og igen. Og det gør jeg lidt, fordi det er det bedste spil i hele verden, fordi man skal kæmpe og massakrere andre zombier. Hvad det vil sige, det er det ikke, det er robotter. Og jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang i dag, fordi jeg har nemlig ikke spillet det, siden jeg har livestreamet det sidst. Og under challenges, der tænker jeg lidt, vi endnu en gang i dag skal prøve random upgrade challenge og se om vi kan klare den i dag. Fordi indtil videre, så har vi ikke klaret den. Og det er bare, hvad det er. Men Great Sword Challenge. What? Drastisk ændring, mand. Ja, vi skal så meget have Great Sword. Drastisk ændring, den skal vi have. Vi skal prøve den her Great Sword Challenge i stedet for. Det er en nyere challenge. Prøv lige at tjekke det ud. What? What? Prøv lige at se kæmpe svær vi har. Jeg er så klar. Okay, lad os se her. Men ikke desto mindre, så skal være dagens kommentar i dag. Og den tænker jeg, mens vi løber væk fra de robotter her, at vi tager. Og den kommer fra Mal, som skriver LOL. Sjov video, Torben. Og han naturligvis liket og glemmer det aldrig. I hvert fald ikke i din video. Og tusind tak for det her, Mal. Prøv lige at se Great Sword. Det slår meget langsommere. Men det er sådan mere rør ninja-agtigt. Det kan I selvfølgelig ikke bemærke. Men det slår lige så hurtigt som en hammer, synes jeg selv. Kan vide, at man kan blokere pile med det. Det tror jeg faktisk, man kan. Vi kan i hvert fald prøve det. Men prøv lige at se kæmpe svær. Det var mega sygt. Jeg er fan. Jeg er allerede fan af det her kæmpe svær her. Allerede fan. Okay. Men hvis vi lige går ned, så håber jeg lidt på, at vi så kan opgradere det her svær her. Okay, lad os se her. Er vi klar? Vi er så klar. Og yes. Block arrows eller fire sword. Vi skal have fire sword. Fire great sword. Der er 14 levels. Okay, det kan vi sagtens klare. Sagtens. Okay, lad os se her. Der er ingen boost, der er en boostskyt. Rip mig. Men så tænker jeg lidt, at vi tager block pile næste gang. Nej. Ned med dig. Great sword, bare smok af og smok. Gå væk. Kan vide, om de har erstattet great sword med hammer? Nej, det har de ikke, vel? Nej, vi så hammeren dernede, tror jeg faktisk. Så de har ikke erstattet det her great sword med en hammer. Eller hammeren med great sword, er det ikke så, Mathias? Det tror jeg. Men hvis der er nogen, der ikke ved, hvad great sword er, så er det sådan set bare et kæmpe tohåndssvær, kan man godt kalde det. Og hammeren, ja, så i teorien kan man godt købe hammer, men jeg tænker, vi køber block arrows. Fordi så kan vi prøve at blokere nogle pool med den her, så kan vi blokere nogle pool med dem. Nej, vi kan blokere pile med den. Okay, lad os se her. Kan vi blokere jeres pile? Prøv lige at komme og skyde på mig. Kom og skyde på mig. Pew! Det var faktisk ved at ramme. Pew! Smok af! Wahaha! Kan de blokke den overhovedet? Er det her sådan en hybrid, som de kan godt blokke den? Okay, jeg skulle lige til at sige, er det sådan en hybrid imellem en hammer, som de kan blokke, og så et svær, som kan blokere arrows? Det ville have været så cool. Men det er det ikke heldigvis da. Så tror jeg, det var et OP-våben. Okay, lad os se her. Spidertron 5000. Om vi klarer den? Man lov håb. Jeg tænker, vi tager noget armor. Fordi nu har vi kørt den længe nok. Vi er på stadie 4 ud af 14. Okay, lad os se her. Så der er en Spidertron deroppe. Eller Spidertron kan man også kalde den. Kom der, Torben. Smok af. Rør! Sådan der. Næste! Rør! Og næste! Jeg kan godt lide at bare hugge igennem det hele. Rør! Smok af. Så I lige den sejr der, mand. Ej, hvor cool. Men i hvert fald, jeg vil gerne sige stort velkommen til alle dem, der er kommet siden sidste afsnit Clone Drone and the Danger Zone. Der er jo kommet vanvittigt mange siden sidst. Og til dem, der ikke sådan ved, hvad Clone Drone går ud på, så håber jeg lidt, I har fundet ud af det indtil videre. Fordi det går ud på, at vi har de her levels her. De går ud på, at vi skal smadre nogle robotter. Bare ordentligt flæsket med robotterne.
Og så bare overleve. Så bare klare de her baner her. Klarer vi dem ikke, så dør vi. Og så skal vi starte forfra. Og det er lidt det, det går ud på. Det er, at man skal gennemføre eller dø. Så må man se, hvad der kommer først. Åh, oh, nej. Nej. Du er godt. Stop med. Stop det der. Stop det der. Stop det der. Og du skal også stoppe det der. Og så tage denne her. Skal du have en med Greatsword, hva? Ja, det tror jeg nok, du skal. Wow! Nej. Åh, nej, vi har ej. Vi mistede foden på det der. Det kan de ikke mene. Vi har lige mistet foden på det der. Ej! Okay, så vi skulle ikke stå på den der, fordi det mistede vi jo meget foden med. Men så må vi jo hellere komme ned og få repareret den fod. Og så ind her. Perfekt. Så vil jeg faktisk gerne lige over til den der upgrade dims. Jeg har kun én fod. Hallo? Hjælp! Hjælp! Som man nok kan se, så man kan godt overleve med en fod. Ja, det er slet ikke det. Men det er bare meget svært at overleve. Så vi laver lige repair her, eller... Det er, hvad man kalder det. I teorien, så dør robotten sådan set bare. Det er, hvad der sker. Okay, lad os se her. Vi er så klar. Hvad er det her? Der er nogle bueskyttere. Åh nej, og der er masser af... jeg var ved at sige hammer dybt, der er det ikke. Og sådan er... Okay, vi er klar. Hvad vil I? Where? Ildsvær. Smok af. De er også great swords. What? Oh, nej. Nej. Sådan der. Der røg benene, hva? Der røg benene, hva? Nå, men jeg tænker, vi venter lige lidt, fordi der kommer sådan en robot ud og rydder op efter os. Og så kan vi lige, smadre de støvsugerrobotter her. Kom her. Ja, kom. Nej. Hallo. Kom nu. Nej. Dig der. Ja. Dig der. Du er så færdig, er du. Kan vide, om de egentlig rydder op efter det. Hallo! Kom her, robotter! Jeg kommer til at smadre jer alle sammen. Bare så I ved det. Kommer til at smadre jer alle sammen. Bare for sjov skyld. Kom nu her! Nej, lad... Du skal... Lad nu være! Kom nu! Sådan der. Så røg jeg pupillen på dig også, hva? Kom nu her! Kom nu! Hvad er der? Er du defekt, eller hvad? Okay, der er en tilbage. Jeg har faktisk aldrig prøvet at smadre med alle. Sker der sådan noget? Nej. De kan bare ikke finde ud af at rydde op. Kan jeg vide, om det så ligger her, når vi kommer op igen? Det må vi lige undersøge, eller det ser vi nok, når vi kommer op igen. Nå, ja. Sådan der, perfekt. Der kom lige en kæmpe leg spike, så jeg valgte ikke lige at sige noget, fordi den kom, det var faktisk meget større, end jeg troede. Men det vi skal nok lade være med at dræbe de der oprydningsrobotter der. Jeg tror vi bare, vi gør det værre. Okay, jeg tænker, at vi tager en klon. Lige nu så er vi godt kørende, det er ikke fordi vi mangler en klon eller noget, men det er bare dejligt at have en ekstra klon. Og lad os se her. Og siden vi er great, så... Nej, jeg vil ikke! Nej! Jeg hader dem her, jeg kan virkelig ikke lide dem. Gå nu væk. Åh nej. Nej! Ikke brænd mig, ikke brænd mig, please. Jeg får ungen til at brændes. Kom nu. Der røg det en ben på dig. Sådan der. Kom her, Fister Løgsovsen. Ved hvad, du var lige ved at få mig dræbt, ikke også? Og nu, siger det smart. Kom nu. Tår den. Sådan der. Åh nej. Røg der endnu en fod? Eller har foden? Vi har foden. Det kunne være så mega ærgerligt, hvis der røg endnu en fod. Ej, det kunne være ærgerligt, altså. Okay, lad os gå ned her. Fordi jeg tænker lidt, at nu skal vi opgradere noget... noget jetpack, hvis jeg skal være ærlig, fordi hvis vi bruger jetpacken, så kan vi ligesom komme hurtigere frem og sådan noget. Ja, jeg tænker, at vi tager jetpack. Vi har heller ikke brugt vores kick, det kan man ved at højklik, så kan man kick og så nedlægge andre fjender på det. Eller få dem ned og ligge, hedder det. Det hedder også nedlæg. 8 ud af 14. Vi kan sagtens... nej. Apropos kick, ikke også? Så er bueskyttere. Bare kom an. Jeg er ikke bange. Jeg er faktisk en lille smule bange. Bed om. Nej. Bed om. Ned med dig.
Og ned med dig, altså. Det er der, man skal bruge kick. What? Var der en bæs? Ej, det er ikke seriøst, vel? Nu har vi tabt vores armor, men vi... Altså, vi har jo næsten lejet den rundt til... Ved hvad, fister? Nu er du død. Prøv at se, hvor nem du er. Ah, okay. Jeg troede lige, jeg skulle til at dø der. Det... Det havde ikke været for godt i hvert fald. Og lad os se her. Hvis vi så kommer ned, så skal vi have armor igen, fordi... Ej! Så har vi lige mistet en opgradering. Ej, det er ærgerligt. Men jeg tænker lige, vi kan smutte over og kigge på, på alle de... på alle de trofæer, jeg har fået. Jeg har nemlig for hver sådan... Eller der er mange af de her djernetids her, der får man en trofæ, når man har klaret dem. Der blandt andet, den er Inferno, der var der ren ild. Og så er Bow Challenge, det er Boo Only. Og så er Hammer Only og Kick Only, hvor vi kun måtte spark folk. Og så er der Raptor Challenge, hvor vi kun kom op mod raptor og sådan noget. Eller raptorer. Og så er der Raptor Insane, som bare... ja, hul i hovedet-agtig. Bare raptor-style. Okay. Lad os se her. Okay, så lige til at sige, hvad kan vi forvente her? Er det noget specielt, vi kan forvente? Det var der så, det er jo ildpil og så. Åh, nej, bær. Og det værste ved dem der, det er, at de skifter våben. Oh damn. Kom Torten. Piu! Ah! De er aggressive! Hjælp! Jeg vil ikke! Hjælp! Nej! Kom nu! Jeg vil ikke! Den gode ting, man gør, det er at få de her tilbage, og så bare håbe på, at de går ind i dem, eller sådan noget. Kom nu! We can do it! Kom nu, Tom! Kom nu! Sådan der, en røg. Ah, nu har vi kun benet tilbage, hva'? Småkage, sagde det. Jeg tænker ikke, vi skal opgradere armor på den højre side, vi har. Vi skal bare lige passe lidt på vores højre side. Fordi det er der, hvor vi ikke har rustning på endnu. I stedet så tænker jeg lidt... Vi brugte egentlig ikke jetpack, det kunne vi bare gjort. Det gør man på shift. Så er man meget hurtigere. Men jeg tænker lidt, det vi skal gøre, det er at tage en klon i stedet for. Fordi nu kan vi... Jeg tænker, det betyder, at vi begynder at bemande os med selv med sådan ekstra liv og sådan noget. Fordi der er sådan set kun... 4 levels tilbage, og jeg håber faktisk lidt, vi klarer den her challenge. Det kunne være så fedt at klare den i første forsøg. Nej, rip mig her, altså. Jamen, halløjsa. Kan I ikke lige bare skyde herhen af os? Okay. Piu! Det bedste vil være at ramme dem derhenne. Men det tror jeg ikke, vi kan. Sådan der. Okay. Kom der her. Pister løjsov, så pister løjsov. 1, 2, 3. Ned med jer, altså. Ja. Woo. Jeg tænkte nok, at vi skal spille lidt passivt nu. Fordi nu begynder banerne at være sådan, at de vil gerne have os til at være aggressive. Og hvis vi var aggressive lige der, så tror jeg lidt, vi var døde. Og nu ved Diamond Level. Fancy. Det glæder jeg mig faktisk lidt til. Og lad os se her. Så tager vi tager block arrows. En ekstra klon. Jeg tænker, at vi tager block arrows. Fordi så blokerer vi pil fra en større vinkel af. Så i stedet for kun 90 grader, det vil sige cirka hertil og hertil. Så 180, det vil sige herfra og hertil. Sådan en halv omgang i stedet for en kvart omgang. Det er meget fancy, skulle jeg til at sige. Det er meget godt. Nej. Rip bane, altså. Hjælp! Jeg vil ikke! Gå væk! Ikke alle de pile der. Men heldigvis så var det godt det her, fordi nu kan vi jo blokere dem med meget større vinkel. Jeg tror desværre, at vi står for
tæt. Okay, lad os prøve at sigte der henad. Nej, det virker ikke. Rip, så må vi over og kæmpe mod dem, altså. Men heldigvis så er det ikke sådan nogen, der sådan nogen, der tager svær frem. Det var det, jeg skulle sige. Heldigvis så er det ikke sådan nogen, der tager svær frem. Hvorfor er der en, der er sådan der? Hvad er det for noget mærkeligt noget? Er det fordi, de skyder dobbelt? Det kan være, det er fordi, de skyder dobbelt, og det gør de andre vist ikke. Jeg ved det ikke 100%. Okay, nu skal vi ikke falde ned her. Og så... jeg var så meget ved at falde ned. Det er sådan, hvis der er nogen, der overvejer tårten. Hvad sker der, hvis jeg slår mine egne kloner? Og jeg har jo nemlig de her kloner lige her. Og hvis jeg begynder at slå dem, ikke også? Så dør de. Så bliver de smadret, og så mister vi en klon. Så lidt, hvad skal man sige, så dumt af det her spil her. Det er, at det gør det, vi ved, så hvis vi smadrer klonen, jamen så er den smadret-agtig. Jeg har lige opgraderet vores svær, så når pilene de, hvad skal man sige, når vi sådan skyder dem, det kan jeg ikke lide. Når pilene de sådan skydes væk, så skydes de væk på det, på der hvor vi kigger. Det er sådan det jeg prøver at sige. Rip mig. Løb! Nej! Torden! Nej! Nej! Rip mig! Rip mig. Nej. Rip mig. Kom ned her, altså. Nej. Så tæt på. Kom her. Jeg vil ikke have, du skyder alle mulige ting ud. Kom her, din to hoved, var det vil sige, din to øjne. Nej. Der er nogen efter mig. Det er bare en. Okay, det er bare en. Jeg skulle lige til at sige, hvis du var mere end en, så var jeg ved at gå mok da. Og lad os se, er der nogen derovre? Der er faktisk en derovre. Den burde vi ikke blive skadet af, lad os sige det sådan. Og lad os se her. Så der er to her. Vi kan lige prøve den ad, lad os lige se. Hvis vi kigger på dig. Yes. Og så kom her, fister. Og smokey. What? Ej, hvor cool. Okay, der er en her. Halløjsa, fister. Har du ikke to ben? Nu er snart heller ikke. Så, nu er slet ikke nogen ben. Okay, vi er på bane 12. Yes. Kan vide om... Jeg tror, vi får 13 ud af... Hey, jeg er 13 ud af 14 nu. Vi er der næsten, gutter og gutinder. Vi er der næsten. Okay, lad os se her. Overvej meget, hvad det er, at jeg vil. Jeg tænker, at... Nej, ikke jetpack, jeg skulle have taget klon. Det var ikke jetpack, jeg ville have haft. Nå, det går nok. Forhåbentligvis går det. Vi kan ikke tabe nu. Vi skal vinde. Vi vinder det her. 100p, vi vinder. Det er bare det, vi skal sige til os selv. 100p, vi vinder. Hvorfor er der sådan en her? Smok af. Ned med dig. Ned på alle fire. Kom der. Ned med dig. Og kom nu. Hvor meget skal du slås i stykker, altså? Nej. Gå væk med jer. Gå væk. Nej, jeg vil ikke. Heldigvis er jetpack, det havde helt glemt. Sådan der. Så er vi klar. Er I klar? Først den ene vej, så den anden vej. Åh nej. Og den vej. Og den. Nej. Gå væk. Hvis jeg skal være ærlig, så tror jeg lidt, vi skal have opgraderet vores armor igen. Eller repairet. Det er som, se, som... Det er ret farligt at løbe rundt sådan her, synes jeg selv. Det sidste level. Vi har en ekstra klon. Jo, lad os gøre det. Vi skal være totalt buff. Jeg er så klar. Vi burde have taget repair egentlig. Burde vi ikke? Repair, det giver repair og shield. Men det kan være, at vi ikke havde brug for rep. Rip mig. Rip mig, siger jeg. Nej. Det er den vej, de gik.
Nej. Jamen, jeg vil ikke. Hvad er der mere? Au! Au! Åh! Oh, nej! Jeg vil ikke! Oh yes! Vi klarede det, gutter og gutterner! Vi klarede Endless Great Sword Challenge! Ej, hvor cool! Gutter og gutterner, kunne I lide afsnittet, så må I meget gerne smide et like. Synes I selv, at du godt klarede, så smid... Skriv dig lige ned i kommentarfeltet! Og så udover det, så håber jeg virkelig at nyde afsnittet, fordi jeg har virkelig nyt at optage for jer. Og ikke desto mindre at klare endnu en challenge inde i det her Clone Drone in the Danger Zone. Men i hvert fald, tusind tak fordi I så med. Mit navn er Tordenskjold, og så ses vi nok i næste episode. Hej hej.